Jeg vil lige høre folket, om der er nogen... Show me, hvorfor du går med i Ryan Ryden lige pludselig? Så er man bare blevet for god, for man spiller med Echo, eller hvad? Nej, men jeg gad ikke. De sad og kommenterede på... No, Ryan Ryden... Oh. Du skal sgu da stå ved. What represent, altså? Hvad? Du skal fortælle historien, at du blev knippet i matchmaking en, der hedder Ryan. Og det spawnede så en hel clan. Ja, vær så god. Jeg går bare hjem. Vi kommer ned i connectoren. Nå. Stop. Ej, det er løgn, der havde jeg stået. Jamen, jeg troede, du kunne stå dernede og blive. Til. Vi kommer op. Og en op, jeg har 1 HP. En lang. Træk ned. Træk i. Hvordan kommer man at lukke dem? Fordi vi står og booster. Jamen, I står og kigger på dem. Jamen, fordi jeg skulle lige reload. De er oppe af. Løb op grus. Men der var ikke nogen af dem, der spawnede i midt. Smukket spawn. Jeg ved ikke, om der er Gabby. Jeg er fucked. En død side. Der er der en nede ved headshot, tror jeg, så er måske lang. Det må ikke komme til. Jeg er fint uden bot. Jeg ved ikke. Spawn dernede. Så er sådan lang væk. Det er et pussy spiller. Han skyder hernede fra, ikke det? Ja, ingen idé. Jeg hørte bare skud i hovedet, jeg hørte ikke hvorfra. Det er lidt irriterende, det der. Det er det der. Ja, yeah. Ej, jeg har ikke meget liv, kan man sige. Jeg kan prøve at se her. Det er en core. Lidt slidt bare med toiletterne. 5 2 døde core. Op. En der er noget grus her. Hvad tænker, hvor fanden er jeg backup? Jeg blev skudt. Jamen, jeg tror du stod Optimus. Det gjorde jeg også, men jeg blev skudt. Se, Saki, hvis jeg ikke havde flashet, så havde det ikke skidt det her. Jeg blev skudt. Ej, var det... Han blev skudt. Giv mig en lortesvåben. Ja. Jeg sidder nede herovre, Kalle. Okay. Kaster du det bare? Jeg siger, jeg sidder nede og kaster ud til ham, der står op. Nej, det gør det ikke. Nå, det gør jeg. Jo, vi gør Victor. Vi kaster Victor til Saki, for han sidder også ned. Gør ikke? Jeg nej, gør han. Han er bare ikke noget. Han er bare ikke noget. Hvis jeg... Jeg har ikke siddet lige et år. Nej, men altså, han har en Nova dernede. Han er ramt. Hvor den lort den er. Jeg rammer mig 4. Hvis jeg nu bare kører en M4 sted, var der 2 dernede. Jeg trækker mig op til. Er der en derovre, eller hvad? En connect. Nej, det var en. Hvor er det pussigt, den der. En med. Jamen ja, han har sådan en shotgun, så skal jeg sgu ikke ind i hovedet på ham. Det er Nova. Du døde til den. Ja. Jeg er nede og skadet med 4. I 4. Han havde connector. En, der er lektøjet i... 2 connector. Okay. Det er bare værd at shot. Åh, kom ind der! Åh, oh, ja! Det er... Han er ikke glad for det der. Ej, det var ikke godt der. Okay. Ikke mere. Kom ned. Dårlig, jeg har monster, dreng. Ej, han er mad. Hvor galt kønne, du er en gamer? Han brugte hele magasinet på mig, mens jeg var ved at reload. Jeg trækker mig opad, for kønne har det blivet. Ja, jeg flytter lige over her. En lang. En birthday. Oh. Efterlader dig, jeg går op A i stedet for. Jeg har bum. Nej, jeg synes, der var langt så. Ja. Jeg er på toilet, for lidt. Flasher højt, på, op på sig. Jeg håber bagfra på lang. Nice. Lang død. Der ligger en AK på Optimus. Mm, oh, hvordan rammer jeg pumpen her? Det giver ingen mening. Er du gal en skrue? Jeg står bare her og defuser. What? Jeg kan ikke se det. En død core. Ja, se det. Jeg vil se. Jeg kan ikke ramme. Tjomi, hvad er der med dig i de lysårede der hele tiden? Jeg ved det ikke. Der er en kommer nu, kommer ikke til. Jeg har connectet igen. Jeg vil meget gerne kunne teste mig her. Jeg flasher lige ud med monster her, hvorfor? Bag, når han kom op fra, så... Ah, okay, egentlig kan... Jeg smukker lige... Du holder der, så... Okay, det er sting. Altså, jeg kan ikke... Hvad er den? Han er default. Det var default. Pas på, altså. Kast på helvede den. Fuck, du går ikke. Oh my god. Hvor er det? Du var kastet den til at starte, men så var du fyrer dig om den. Så var du skyder dig, så du kan have noget. Saki, ved du, det bedste call i den runde? Han er spawn. This fucking sides, mate.
Okay, jamen, du ved, den der trappen, det er... Det er udmærket, Simon, kom igen. Har vi rundt skrøn, hvor det var? Jeg kan godt tænke mig at droppe herovre. Ja, Kønne, hvad skal du have, NM4? Du må godt lige kigge på, hvad teammates har af penge nogle gange, og så selv aktivere dig. Ja, ja, ja. Ellers kan du bare sige, Kønne, drop mig. Det er også ja, det gør jeg også. Kønne, jeg kigger lige nede, du kigger lige nede. De vil meget gerne ind i connector, men ja. Så er Amy nede, Kønne, mod. Du er mere døren, nå. Min døren er der ikke, hun til Nathan. Bedre så. Men har vi lang og åben? Jeg trækker mig. Jeg har rent ret lyst til at skrive get some friends, men... det er måske også lidt... Det er også lidt... Ah, det er lidt toxic nu. Ja, skal vi ikke det? Ja, det kan også godt, det er bare... Altså... Jeg kan ikke... Jo, jeg, ja. Jo, det kan vi godt. Bare lave et spørgsmål. Jeg ved ikke, hvad jeg får at sige. Jeg ved ikke, hvad jeg får at sige. Nej, det vil jeg... Det er fordi, jeg vidste ikke lige, hvor du holdt før, så det med, at de kom bagfra. Åh, han er fremme. Okay, de er op. Kort, op kort. Okay, han er hurtigt. Der kommer en connector. Men i shoot, hvorfor han kører den der hele tiden? Ja, de kommer ind nu, monster. Fed connector. Bump mig bag. Nu ser jeg 10 spawn med Navy. Den blander. Ja, den no. Stoppede med at blande. Nej, jeg gør den ikke. Ah, okay. Tak, den fandme. Ah, han står op på boksen. Nice. Sådan det. Ej, men det er sygt, du kan høre, hvis han stopper med at plante. Det er altså ikke. Fuck, Kønne, mand. Hvor må du sige det? Ej, så ligger han så oven på den. Bare spil to med, han ikke den regner de ikke med. Nej, fordi det er faktisk meget gerne frem, så det er nok ikke en dum idé. Kommer midt. Jeg dør lige. Yep. Jeg går udklart, ja. Samme hvide, der er skadet. Jeg kan flytte rammen, jeg kan ikke flytte samme våben op. Det er stærkt. Yes, let's go, man! Den der kommer flere! Det lyder som en one peak. Ja. Han løber og skød bare. Ja, hvor fanden er de alle sammen bare løbet? De er under, ja. Lys. No balls. Du er nok godt nok. Jeg har ikke noget kæt, eller så. Det hører de. Godt noget. Bare stik den. De tror, de har det hele. Der kommer ikke nogen, du får den. Nej! Fanden med heldig. Der var en kæm side, der har været åben. Altså, hvordan... Hvad? Hvis du har taget den fra start af, så... Ja, det har ikke lige regnet med, at jeg fik lov til, to be honest. Men, altså... Jamen, når du ikke ser nogen, og du står der, så bare gør det, mand. Ja. Okay. Jeg tror ikke, du har gjort, men... Det jeg lever i fremtiden, køn, jeg har set. Ja, det er rigtigt. Jeg er fucking Action Gaming. Strange. Det er rigtigt, drilling. Okay, det er bare... Hvad? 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 Rush er bare fuck. Bider to gange. En i foden, mand. Show me. Hold nu op. Du behøver ikke lige show me hver gang. Du har et kæmpe problem, altså. Nej, jeg har bare lysten til det. Ja. Er du gal, han er akka, siger du? Nej, jeg har bare lysten til det. Sådan er det. Shut the fuck up. Oh my god, den timing. Han ramte 92, sådan en. For ham, nice. Den ene har taget skruelåget af. Det ikke vi ikke kun. Jeg var blevet købt. Den. Oh, what the fuck? 5 HP connector. Revolveren er død. Ah, kom igen. Der gik bare mere med en panik. Det var bare... Prøv at du spillede den så godt, lige indtil du planter. Derfra, der går du bare ned ad bakke. Nej, det var en god plan. Ja, plantet var godt. Men derefter, der går det bare... Jeg har ikke set nogen så nervøs på to forskellige vinkler. Exposer sig mere og mere på to forskellige vinkler. Hvor er han? På sejler nu. Han er Ben, domster. Han er ved Optimus, ja. Løb ned for åben, kan han også. Jeg er målet af. Fuck. Oh my god, han prefired den. Slå mig igen. Fuck, det kan ikke nå. Wallbang. Ja. Hvad er det for en wallbang? Jeg ved ikke, hvor jeg skulle sigte hende. I dem kasserne, hvor de er små, det eneste, så du går wallbang. Nå, okay. Det er nok tyndt.
Ej, den der Molly, den var sgu irriterende. Jeg har en sang close. Fuck. Ej, hvor er du held. En. Nice. Optimum kald. Ah, fuck. Jeg ved ikke hvor. Åh, oh, god. Nice. Slap nu af, boys. Og han fløj, ja. Hold op. Der er P-Rubber. Men revolt, nej. Slød den. Og han er der. Han er bag dig. Nice. Sidste kommer... Hov, han. Ja, han kommer fra kønderne. Ham 33, nice. Faking. Hvordan? Han får en monster. Fuck, han har fart på. Oh, det er den nye M4. Han har zoomet, han har. Nej, battle scored. Microstarters! Rend mig i røven, mand! Jeg ved også ikke, hvorfor I videre, når der var kortet, de var der. Nej. Nice. Okay. Seidel. Yep. Vand. Ja, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, så jeg slipper Seidel. Den dækker på princippet ikke på sig. Det er ligegyldigt. Easy. Never in doubt. Hvad fanden var det? Der var en fra deres hold, der også bare skrev GG, da de kom foran. Ja, ja. Fuck ham. Og der er ikke nogen fucking warm-up arena. Oh. Nej, det er lidt fedt. Helt til bamse. Skal I se den her? Er du klar? Bum! Flash ud midt. Hov. Den røg jeg lige op på bamsen. Nej, det kan du slet ikke. Der er du simpelthen for meget Fortnite-kit til det der. Det er det, den siger. Det kan du slet ikke. Jamen, du kan slet ikke håndtere det jo. Den røg den væk. Det er værre siddende. Det er en stabil bamse. Hvor røg døllen hen? What does the bamse? Der er flere herinde. Der er mange. Too many man. Many, de planter. Jeg er blank. Tænk op, boost. Op. Ja, også. Jeg er helt ved. Flash på den og det hele. Åh, han er... Hater nu, sig. Okay, han er ikke. Hej. Hallo? Han er hoppet ned. Flash him in. Han er hoppet ned. Jesus Christ. Jeg gider ikke hjælpe med mere. Jeg var da flashet. Så kan jeg lave ned for at... Han går ved. Nej, midt er... Der er ikke nogen midt nu. Også for mig, der forsvinder hans AV ud i blå. Kan vi bruge det rundt nogle steder, eller...? Ja, det er ikke en idé. Nogen, jeg der prøver midt. Af. Er der en, der hopper... Jeg skal nok gå midt, hvis der. Okay, så prøver jeg at holde af. Eller hopper du ud af? Nå, så går B, okay. Ja. Så er det nu, lyder så. Der ligger en AV. Vi har allerede tre, har vi ikke? Nå, okay. Joke of the year. Og vil du noget PKB, kunne du også spawn? Det kan jeg godt. Hvad er du? Oh, okay. That works. Det er voldsomt, den er. Den er bare dig, høren. I er to AV'er. Der ligger en M4 nede bag dig, kunne hvis det er. Ja. Okay, ikke en dum idé. Hvor han ikke kommer fra midten. Eller går gaffel, tror jeg. Han er ude, gaffel. Jo, det kommer. Hoppe. What the fuck? Han er ramt 78. Han er nede. Han har bare hoppet ned. 78 er navnet. Yes. Godt stå på. Der er nogen lige ved hele. Wait. Det er der, man bliver boostet. Jamen, jeg tænker, han var oppe på boostet, hvis det var. Jeg har ikke tænkt, han var bestående dernede. Jeg ved ikke, om vi kan holde den der bombe. Ej, men vi prøver at sætte mig lidt spring. Ind i en sted i midten. Jeg kan høre mere. Der er han nok der. En mere. Og der var en, der gik. Der er sådan, kan du booste mig? Hen mod B. Der er sådan, kan du booste mig? Fordi ikke også kommer den anden, altså længere mod B. Det kan de godt. Er det der? Ja. Ah. Målet ned. Op 52, derover mod deres morgen. Ikke til fejl. Hvad nu?
skud i galinden. Ah, kom igen. Det lyder som begge to. Ah! Nice. Ja, det er det. Hey, man! Ja, men du, jeg havde ham legit lige i headshot. Så sig det dog! Jamen, det kan jeg ikke nå! Jeg troede, jeg kunne nå at skyde forbi dig, men du står en jiggle peeker frem for hans hoved, der står sådan... Bare sige, lad være med at peek, din fucking idiot. Det kunne jeg ikke nå. Du kunne også have sagt, det er en kortere sætten. Nu er det ikke... Sådan, fucker ikke. Det er bedst, jeg kunne sagt. Fanden har han. Holy shit. Jeg sidder sjældent så tæt på min skærm, som jeg gjorde der. Vi er død mod spawn. Hænger op heaven, eller hvad? Vi er med spawn. Jeg har forplantet den. Sætter mig toxic, jeg har det hele bagfra. Det er lige dig, kan jeg mærke. Oh. Sidste han er død. Sådan. Sætter mig ind i Sweet Candy Corn Make Candy Factory. Sweet Candy Corn. Shit, man! En headshot. Ja, en bomben ligger i midten. Gønne her. Highway! Sådan. Bomben ligger stadig i midten. 27 sekunder. Skal hen på bomben. Også en mod truck. Oh. Fuck. Ja, så tror jeg bare, at kører B. Nå, no, så er man død. Okay. Ja, du kan måske bare køre en B hurtigt for at kende, så er bange. Han stod headshot før. Han stod på side, da han troede, at dræbte dig. Hvorfor er han dog? Shit, de blev bag i busen. Hvor er det meget langt, den er. Ja, ja, ja. Bedre. Prøv at lige noget her. Jeg kan lide. Fuck! Kom igen. N3. Jesse, jeg ved ikke, hvor stor fan jeg er at gå igennem den, men den virkede. Ja. Jeg ved sig ikke, ikke, hvad hans plan var. Han havde B-side, og så trækker han sig alligevel væk med 10 sekunder tilbage. Nej, jeg tror, at jeg tror, at de havde hørt Kønne var der. Over ja. På A. Mm. Jeg tror bare, at de satte på, at han havde bomben. Ja, der er dog også en SMG her, og muligvis en AV. Jamen, der var en, der smadrede venten lige før her. Mm. Og så var der en på site. Det ved jeg ikke, om man kan det der. Hvor er Jiggle Big Trucken? Bare se, om han står der med Navy. Han sidder sikkert over på boksen. Gik man igennem midt her? Nej. Nej, han sidder på den der lump box. Når man kommer ind. Derud. Han kunne ikke under, så gik han ind på site. Hvorfor er døde? Han... Så han pushet bagfra, ja. Han kommer ikke ud af. Nå. Ja. Yeah. Det har set bedre ud, det har det der. Et minut. Masser af tid. Ja. Hvordan bare de her boomen? Nu er der en derovre. Har I set den? Det ved jeg. Når den lærer, jeg tænkte den bare for A-side eller anden grund. Så godt, I kan se den. Jeg løb igennem midt før. Nå, jeg er selvfølgelig rette. Det er et dumt sted. Jeg kender ikke i... Han er her, all right? Mm. Jo. Når du kommer ud her, så til venstre. Ja. Jo. Oh. Nej. Yes, det er heldig, at Pubrik han bare... på meget for mig. Fuld utility igen. Yep. Sådan, Kønny! Klart, jeg kønne. Uha. Kønne på den ild. På den ild. Jeg har da nogle runder en gang imellem. Er nogen, der har råd til at smide mig eller noget? Ja, yes, jeg kan droppe en AK. Jeg sidder bare og holder... Det er med. Det er der var nu ude, og han er ramt her. Ah, jeg er idiot.
Ah, oh, fuck, han ramte benet. Han ramte benet. 16 HP. Okay. Fair nok. Nice. Ah, kom igen. Ej, hvor er det også heldig, at han lige rammer dig igen, når han gør det. Ja, altså. Oh. Tjekker han der, og en på B ramte 10 HP. Oh, kom over til dig. Yeah. Fuck. Nu er det tid til noget nuke. Ja, oh, det kunne godt lige være nukes. Åh, oh, hvor spiller vi så meget? Bare ikke blå. Bare ikke blå. Bare ikke blå. Den er lidt... Okay, altså... Der var et slot for den der AK nukes. Den er lilla. Hvordan skal på? Det er godt. Smoke udenfor. Jeg er kommet hjem. Det var kun. Ja, det er godt. Der er én stykke udenfor. Også nogle ovenpå. Push jer igennem. Ja, du gør det. Au, det er noget, jeg lidt. Kigger lidt op. Flash over, jeg er en op i silo. Helt dem. Hold op, mand. Nice. En fucking SMG. Der kommer han frem, der. Ja. Det er krat i med, det havde du at se. Jeg trækker mig lige, løber hen i garagen. Ja, der sidder han selvfølgelig. Okay, hvor var det? Hot. Ind i hånden. Jeg er close på mig. Nice. Åh, oh, look at the flick of the dick! Åh, oh, penis flick. Hvad er Akko? Det var tidligt. Nu er vi Akko. Yes, men, hvor er han henne? Jeg har spurgt, om det var fuld team. Nej, det var ikke ham. Hvad sker der? Er han gået? Det var Big Fat Ugly Bear. Storfed bliver grim. Han var blevet mobbet. Det kunne næsten være mig. Det kunne næsten være mig. Så synes jeg, der manglede, der var nogen, der lige ser min mod. Du vil sige det. Det sker med lidt dårlig moral. Nej, hvad laver du? Jomi, pas på. Hvad, er han under, eller er han på ham? Han er død. Men der er godt kun høj. Han er nede. Han planter. Det skal han ikke lov til. Det får han lov til. Hey man, hvad laver du? Er du dumb, stupid, og dumb? Jeg har lige nogle penge. Så tager du lige hans AK. Jeg troede, han ånden... Du tager hans AK til mig, og sådan det. Ja. Uanset hvad, så skal han jo først til våben. Han skyder for helvede. Dumb. Ja, men jeg åbnede, og så svingede døren hen og dækkede ham af, ikke? Vi andre kunne se, men se, det ved jeg ikke, se, hvis det er ren os andre, så er jeg værst at snakke om det der i fire runder. Ja. Hvad? Og man ved det bare. Jeg gider ikke blame, så sådan. Han kører bare. Sæt dig lige en alarm til fire runder, så jeg lige. Jeg ved ikke, hvad jeg lavede. Der. Ud. Jeg holder sig i det. Der er steps i lukken. Det var Big Fat Ugly Bear, og oh, nej. No. Det har jeg sgu lidt dårligt med. Kønne, kan vi bytte? Så du kommer på site? Ja, han er oppe på deres tag. Er det? Ja, jeg hører lidt op. That little wanker. Der ligger mange AK her. Nej, okay, han er oppe. Okay, han var gået ned fra os op på det der plateau ting. Go. En mere dø. En går udenfor, og en op ad stigen. Jeg er faktisk blevet kommet i det stadie, jeg er faktisk hellere her end M4 over en AK. Det er den, der er så dejlig. Det er bare bedre. Det gør den. Du har så hellere vingummi bare. Jeg hiver stadig for meget nedad med den, så jeg tager gerne en AK. Det kommer lidt. Det er lidt to forskellige. Det kommer lidt andet på dagen, tror jeg. Det skal bare ikke være de gule vingummi bare, så de er ikke så gode. Så skal vi være venner. Dem elsker jeg. Dem skal jeg sgu gerne have. Og udenfor, mange udenfor. Jeg hopper under. Kan de være kommet under? Ja, jeg kan nok godt. En bag Redbox. Flasher højt, ja, kønne. Ja, fint. Jeg går bare sådan lidt rundt. Det er ikke en secret. Åh, det er AV, der er nede henne med Redbox. Nej, han er god. Ind under, Fjumi. Sådan. Mate. Nej, jo, jeg ved ikke, om de kom igen. Nej, det gør de nok ikke. Kom. Jo, der er en nede. Det er hentet. Nej. Han ligger der. Jeg står i hjørnet. Det er fjernet. Der er en mere end Squeaky, han har helt dreds. Tommy, pusher de dig, eller hvad? To stykker udfra, en oven på main, en udfra. Ved Redbox. De er nok også nede under. Op, okay. Side, Kom. Ah, en main. Fuck.
hinanden. Du kan ikke. Tørst ned rampen. Præcis. Gud med hovedgønne! Ja, det synes jeg sgu, jeg kunne se. Men det er så mærkeligt, at der er noget. Han surfede på... Ja, på det der. I lick my microphone like I'm Amaranth. Hello guys. Today while I'm listening to the microphone, I'm gonna watch. Så kan du pludselig på rampen. Og han tager fast. Okay, jeg kunne ramme hullet. Som man... Vi bytter. Ja, der er måske en... Ja, jeg ved ikke om den er sådan noget. En over på silo, en silo. Ja, jeg er one way. Fed lobby. Jeg er tilbage mod spawn. Ikke? Åh, okay. Der kommer en. Det er på lobby, tror jeg. Der står ikke du. Så er han bare sur. En mod rampen, han er der. Er det pæ? Er det pæs? Hvorhenne? Radio. Rampe. Ja. Så, det er radio. Han kommer nu her. Frem der. Oh, det var ikke. Oh, nej, han kom for secret! Er han fremme eller noget? Nej, du kan ikke se ham endnu. Jeg venter bare på det. Nice. Men det er igen ringe, ikke? Der var en AV over. Det var godt, ja. Jeg stod bare og snifede. Så når jeg lige at slippe musen, da du kom... Og snifede? Også det, da du kom forbi. Det kunne gå rigtig galt. En døren. En døren, ja. Jeg pushede rampen. Ah, en til. Redbox. Okay. Død. Bombe. En til. Nej, en døren. Åh, Shumi, det havde... Nu må det stoppe. Assist. Shumi, listen. Hold kæft. Han er dernede. Ved du det, Jan? Han er der. Ja. Lige rundt, Jan. Godt være red. Lige til venstre. Han er blevet red. Nej, det gør han ikke. Der er en... What the fuck? Secret! Skud igennem. Sådan. Åh, det er der. Sådan, Shumi. Åh, Shumi! Stop! Gamer! Stop! Jeg bare lade snegle den, selvfølgelig. Stop! Punch ud igen, okay. Åh! Oh. Jamen det, han magter ikke mere. Nej! Han er stor, federe type og rap. Det er sgu trist. Jeg kan ikke ramme noget! Det er fint, gutter. Bare vi vinder. Han er bomben. Jeg er på vej ind i lobby bagfra. Sådan, man. Jumi, hvor mange dræbte du den her rundt? To. Hvordan, Jumi? Åh, det er næsten det er dobbelt så mange, som kø eller nu. Nej. Men get on my level assist maker. Hopper ned. Han er hoppet ned. Han er død. En uden dør, der skød mig med en sekund. Er der flere død? Ja. Der er en i hurt. Det var meget i lov. Ja, en squeaky. Hun går under høj, tror jeg. Ja. Oh. Saved. Jeg stod bare kigget ned på dig. Han skød ikke. Vi er på side. Vi er på A. Det er jo heldigt, det der Nufi. Lægger du en Nufi? Nej, han skød bare lige over hovederne på dem. Der var to, og de havde ikke set, om han kom høj. Så skyder han lige overhovedet på dem, begge to. Det er en hurtig, de kender vores strat. Kønne, hvorfor skyder du en der til sidst? I dag her rundt? Hvad skyder? Du har 17 kæder i stedet for, at det kan have været is på ja, det, nej, det er heller ikke noget nok. Han, jamen, hvis vi nu lægger hans assist sammen, så mangler han stadig en. Uheldigt. Jamen, der skal to assist til at gælde, ikke? Ah. En mere ned. Jeg tror, han er dinget. Jeg er løb. Ja, han har ikke flere skud i hvert fald. Nej, en under høj også. Hvorfor er de altid tre der? Ja, jeg synes, det er okay. Men... Ej, kom igen. Der er en høj. Landet. En gate. Hvor er min mål? Den virker ikke. Der er en høj. Jeg planter til høj. En, der gik i vent. Jeg tror måske, de er blandt. De tror, de er blandt. Nej, men hvad hyper det? Du er ikke der bombe, eller? Nej, han stopper. Ah, han stopper. Kom igen. Nice. Og sidst. Under høj. Sådan, Shumi. Sidste Shumon. Jeg sagde, hvor god tur af, det var godt. Nej, det var bare en derovre der. Fed. Jeg skød også en, slår nu en nu. Jeg gør ikke en skid andet end dræbning. Var det teammates?
Nej, jeg tror simpelthen, vi fik 3. Kan ikke? Jo, jeg fik 3. Godt, de mis. Ring mere. En mod en. Ja, jeg kan komme. Hun trak sig og reloadet. Ja, men du får vundet den ene bjul, altså. Det kunne godt være det. Hey. Altså en M4, tror jeg. Hvor kønne han er clutch i dag. Clutch og kønne. Okay. Ja, skal jeg bare ud igennem her? Ja, vi skal ind. Kom ind, kom ind, kom ind. Go, go, go. Oh, jeg står fast i døren. Der. Yep. Det er fordi, vi er tykker. Yep. Ja, der er lidt problemer. Andre. Yes. Nice. Hvis jeg får et kill, så finder vi kraftedeme rundt. Ja, det må vi jo gøre. Det har været tungt. Det har været tungt. Stadig flere assist end kills. Ram for 33. Uff. Okay, fair enough. Fair enough. Det er også en måde at tape en kamp på det der. Det er det da. Det er en på sejtet. Han har ramt lidt. Vi går under. Okay. Okay. Yay! GG, vi har flæk. Dum et flæk hen på ham der, det var bare... Tap. Okay. Nå, det var så lidt gul. Åh, du udligner simpelthen det til sidste aften. 9-9. Sådan. Dagen, hvor nu vi går i minus, altså på det. Ej, hvis vi så regner døde med, så... Nej, så okay. Lige. Ja, okay. Nej, stop med det der. Okay, undskyld. Kan vi sjøre en bøde med, så vil vi lige stige. Jo, true. Det går ikke nu.